Som havørredfisker der er det vigtigt at gøre sig nogle tanker, om man ønsker at sætte fisken ud igen, eller man ønsker at tage den med hjem. Ønsker man at sætte fisken ud igen, så vil man selvfølgelig også have, at fisken har optimale chancer for at overleve. Og der er altså nogle gode grundtrin, som man skal følge. Det der er med fisken, det er, at den har et slimlag, og det her slimlag, det fungerer ligesom vores immunforsvar, og det er altså fiskens, panser for at overleve. Hvis vores immunforsvar det bliver svækket, så har vi mere tendens til at blive syge. Det samme med fisken. Hvis den slimlag bliver svækket, eventuelt ved at vi har haft den op på land, eller den har været i et tørt net, eller håndteret med tørre hænder, så kan fisken altså også blive rigtig syg, og i værste fald gå hen og dø. Så det er godt, at du har sat en fisk ud, og den svømmer videre, men den kan altså godt gå hen og dø i morgen eller om en uge. Så det, der er vigtigt at huske, når man håndterer en havørred, der skal sættes ud igen, det er 1. Prøv altid så vidt muligt at holde den nede under vandet. Simpelthen sørg for, at fisken den er våd. En våd fisk den har altså større chance for at overleve ved det, at den slimlag ikke bliver svækket. Så hold den nede under vandet. Brug eventuelt et net. Og hvis nettet det er med gummimasker, så er det rigtig godt, fordi gummimaskerne de er altså også noget mere skånsomme over for fisken. Når du så håndterer fisken, fordi man skal af og til have fingrene på fisken, så er det vigtigt at tage handskerne af og lige gøre hænderne våde. Det gør altså, at en våd hånd på fisken, det skader ikke immunforsvaret. Nu har jeg været så heldig at fange en rigtig fin fisk her. Nærmest en overspringer her i vinteren. Så det første, jeg altid husker på, det er at lade fisken blive nede i nettet for det første, så den er nede under vand. Og der er det altså rart med et flydende net, som jeg egentlig bare kan lade ligge her. Det næste, det er, at jeg vil rigtig gerne have den her fisk ud igen. Så jeg tager mine handsker af, kaster vi lige op på land, og så gør jeg altid mine hænder våde, inden jeg rører ved fisken. Og lige prøv at tage et kig på den her. Jeg lader egentlig bare mit net flyde rundt hernede. Prøv at se. Den har stadig fluen i munden. Fanget her i december måned. En rigtig fin fisk. En smule slank, men altså rigtig fin blank. Så altså en fisk, man potentielt fint kan tage med hjem, men vi vil egentlig rigtig gerne lade den få friheden igen. Så en lille lyserød glimmerreje her. Så dejligt vigtigt, at man har tangen på sig, til lige at kunne vippe fluen af. Og så skal den egentlig bare have friheden igen. Lad os få den ud her. Så vidt som muligt prøver jeg at undgå at løfte fisken for meget op, men det er okay at lige løfte den op til et enkelt billede. Så den er frisk til at komme afsted. Kom der. Sådan. Noget man også skal tænke over, det er selve etikken med det. Vil man gerne have godt havørredfiskeri langt ud i fremtiden, og måske gerne have de næste generationer skal opleve det samme gode fiskeri, jamen så skal man måske ikke tage alle de fisk med hjem, man nu kan. Havet, det er altså ikke en udtømmelig kilde, og det gør også, at vi som lystfiskere bliver nødt til at tænke over, hvor mange fisk vi tager med hjem, og hvor mange vi sætter ud igen. Heldigvis så er der en rigtig god tendens til, at folk de tænker over tingene, de tænker over bæredygtigt fiskeri, og de tænker altså også over vigtigheden af at sætte fisk ud igen. Så husk på, fanger du en fisk og gerne vil sætte den ud igen, så husk at følge de meget simple regler. Hold fisken våd, så kommer du altså rigtig langt, og fisken har meget større chance for at overleve.